Hvis man skal lave et sikkert password, så er der basalt set en simpel regel, man skal huske, og det er, at det skal være så langt som muligt. Man skulle tro, at vi lærte af vores fejltagelser, men brugere af internettet er stadigvæk for dårlige til at lave sikre passwords, og det koster os dyrt. De to største problemer er, at brugere dels opretter simple passwords, som er meget nemme for dem selv at huske, men dermed også er meget nemme at knække. Og dels at de genbruger disse passwords til flere forskellige services og websites. Men hvornår er et password sikkert? Så hvis man sidder og tænker, kan vide, om mine passwords er sikre, så kan man meget ofte gå ind i sin browser og sige, jeg vil gerne se de passwords, jeg har gemt. Og så kan man kigge ned over dem. Og hvis ens passwords alle sammen er nogen, der står i en ordbog, hvis de alle sammen er korte, det vil sige, de er 6 eller 7 tegn lange, så er det ikke godt nok. Så er det på tide at få gjort forårsrengøring og få valgt nogle lange passwords. Allerhelst 10 eller 12 tegn lange, og også gerne længere. Internettjenesten LinkedIn mistede for nylig mere end 6 millioner brugers password til russiske hackere. For de fleste også gælder, at vores kodeord bare skal være lidt bedre end gennemsnittet, så finder hackerne et lettere offer. Et rigtig dårligt password, det er et, som har et meget let forudsigeligt mønster. Så det kan være et, som består af det samme bogstav, eller en talrække, som er nem at forudse, som A, B, C, D, E, F, G, eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eller baglæns, hvis det er det. Det kan være svært at huske de meget lange passwords. Derfor findes der også tjenester, der kan hjælpe dig med at huske. Stoler du ikke på disse tjenester, findes der selvfølgelig også andre måder. Din måde at lave et langt password på, det er at finde fire tilfældige ord. Det kunne være vase, hest, blomst og spiser. Og til at starte med, så sidder man og kigger på de der fire ord, og så tænker man, okay, hvordan skal jeg give mening? Hvordan skal jeg nogensinde huske, det var de her fire ord? Men når man har kigget lidt, så er den menneskelige hjerne for meget hurtigt dannet et billede, og man sidder, og så tænker man, okay, jamen det er en hest, der står og spiser af en blomst i en vase. Og så får man husket de her fire ord. Hvordan hacking gennemføres, afhænger meget af, hvem der gør det, hvilket system vi taler om, og hvad formålet er. Men har en hacker først fået fat i dit password, kan han hurtigt finde frem til dine personlige oplysninger. Ja, hvis folk de får fat i dit password, så kan de give sig ud for at være dig. Specielt hvis de får dit password til din e-mail, så kan de dels rode gennem din e-mail og måske finde flere personlige oplysninger som CPR-nummer, som de kan bruge til i værste fald låneansøgninger og få dig ud i økonomisk uføre. Det kan også være dankortoplysninger, som de kan bruge til at købe ting på nettet med. Så derfor er det vigtigt at have et godt password, så folk ikke kan give sig ud for at være dig.